skal lave video i dag til vores første single. Og jeg glæder mig allermest til at... jeg har ikke lavet så mange videoer, så jeg glæder mig til det hele. Kan du bare spørge Søren? Vi har brugt de sidste par dage på at mixe vores plade, vores første single. Og nu kommer alt det, som ikke har så meget med musik at gøre, men som skal til, og som faktisk også er rigtig, rigtig sjovt. Nu skal vi have mountet et kamera på bilen, så at vi kan lave en kørescene igennem København. Så håber vi, at det begynder at regne lidt, der har bestilt i hvert fald. Så der kommer lidt... Altså, jeg kunne godt tænke mig at være herude, jo. Det er meget fedt, det der. Jeg skal nok være med at træde på dit anden dags tøj. Det er sådan, vi lyder, når vi ikke er auditive. Godt sådan med benene sådan klæne på ærsen der, lige præcis. Og så prøv at lande lidt frem mod mig. Hvad skal hænder eller sæt i hovedet eller et eller andet. Og Julie, der er i gang med at være lige inden på jeg har hoppet rundt med høretelefoner på og taget en masse billeder og lavet video til vores sang. Og jeg har haft en gule kjole på. Og vi har lavet rigtig mange dårlige jokes og high-fived. I can call you up in the middle of the night.